Vi er en gruppe mennesker, der slet ikke kan forstå alle de opfordringer om at boykotte Israel. Livet ville være meget vanskeligt, farligt og ja, faktisk umuligt for nogen, hvis de virkelig boykottede Israel 100%. I de næste minutter vil vi fortælle hvorfor. Israel er et lille land. Faktisk er landet mindre end Jylland rent geografisk. Det burde vel ikke være noget problem for nogen i vores del af verden at boykotte Israel. Et så lille land, der ligger så langt væk. Er det ikke bare at undgå at købe avocado, oliven og dadler, når man er nede at handle? Eller er det i virkeligheden mere indviklet? Vi har sat os for at finde ud af, hvad det kræver af dig at boykotte Israel, og leve uden brug af produkter, som kommer fra Davids land. Så velkommen til den store guide til, hvordan man boykotter Israel. Start med at gå på internettet på din bærbare computer, for at få noget inspiration på de mange anti-Israel hjemmesider, som du ikke skal lede længe efter. Men hov, allerede her går det galt. Israel står bag alle bærbare computere produceret i det 21. århundrede, så ned i skraldespanden med den. Udover laptops er israelske videnskabsmænd ansvarlige for Intel-mikrochippen og mikroprocessoren, samt den nyeste udgave af Microsoft Office, og heller ikke programmer som MSN, Skype, AIM, ICQ eller noget som helst andet instant messenger system kan du bruge, da disse blev opfundet af 4 unge israelere i 1996. Så måske er det bare bedst, at du holder dig fra computere i det hele taget. Husk, at hvis du alligevel ikke vil af med din computer, at du også skal afinstallere alle virusprogrammer og firewalls. Disse blev nemlig opfundet af det israelske militær for at stoppe frihedskæmpende hackere. Bonusinfo. Brug ikke Google. Denne benytter sig nemlig af israelsk producerede søgealgoritmer. Når nu din computer er brudt sammen på grund af mangel på israelsk indflydelse, kan du vel ty dig til din mobiltelefon for at ringe til foreningen boykotisrael.dk for at høre, om de måske har nogle forslag til, hvordan du kan støtte dem i deres handelsblokade af Israel. Men ak ja, mobiltelefonen er selvfølgelig også en israelsk opfindelse. Væk med den. Men hvis du absolut skal have en mobil til at sprede det antisemitiske budskab, køb da ikke en mobil med indbygget kamera. For kamerachippen blev opfundet i Israel. Ligeledes bedes du undgå at lægge telefonsvarbeskeder. Endnu en israelsk opfindelse. Spil ikke Mastermind. Dette blev opfundet af et israelsk postbud i 1970. Hvis du arbejder inden for landbruget, så benyt dig ikke af vandsparende drypvanding på dine marker. Dette er endnu en smart fidus opfundet i Israel. Kør ikke hybrid- eller elbiler, da Israel har investeret millioner i grøn energi og har planer om at installere et elektrisk autonetværk over hele landet. En ekstra bonus for dig, der ikke kører israelsk grønt, er, at de mange penge, du bruger på benzin og olie, vil gå direkte til den arabiske krigsmaskine, hvis hovedformål er at fjerne den israelske stat fra landkortet. Bo ikke i områder, som benytter sig af solenergi. Dette er endnu en grøn opfindelse fra Davids land. Hvis du er på ferie i Tyrkiet, så spis ikke fisk. Israelske designede UV-filter er sat op for at desinficere tyrkisk dambrug, for at sikre, at dine måltider på ferien er fri for bakterier. Hvis du derimod er på ferie i et land med risiko for tidevandsbølger, så ignorer de alarmsystemer, der går af, hvis uheldet er ude. Mange af disse anti-tsunami-alarmsystemer er opfundet og sat op gratis af Israel. Spis ikke cherrytomater. De er udviklet i Israel. Hvis du har tarmbesvær, så slug da ikke et såkaldt pillekamera, da dette vidunderværktøj er opfundet i den jødiske stat. Udsæt heller ikke din krop for medicinske instrumenter som CT-scannere, MRI-systemer, ultralydsscannere eller laserudstyr til operation. Disse er israelske opfindelser. Hvis du netop er blevet forældre, så køb da ikke babyalarmer. Denne idé er israelsk. Doner ikke blod, penge eller andet til Røde Kors. Israel blev i 2006 en del af denne organisation. Hvis du er så uheldig at udvikle hjertebesvær eller blive ramt af et hjerteslag, så sig til din læge, at du ikke ønsker at få indsat det lille smarte rør, der kaldes hjertestenter, i dit forsnævrede blodårer. Disse forhindrer et nyt slagtilfælde.
Denne smarte dims er en israelsk opfindelse og bør undgås. Faktisk anbefaler vi, at du spiser sundt, dyrker motion og holder op med at ryge, så dit hjerte forbliver sundt og rask, da langt det meste medicinske udstyr, der behandler hjertet, er udviklet i Israel. Har du uren hud, så benyt dig ikke af Clearlight Acne Treatment. Dette revolutionerende instrument er opfundet i Israel. Håb på, at du aldrig befinder dig i et af verdens brandpunkter, eller har overlevet katastrofer som orkanen Katrina, oversvømmelser i Rumænien, tsunami i Sydøstasien, krigen i Kosovo, hungersnød i Etiopien, jordskælvene i Tyrkiet, Indien og El Salvador, eller hvis du bor i Sri Lanka eller de palæstinensiske områder, da disse afhænger af støtte fra humanitær indsats af den israelske regering, betalt via skat af borgerne i Israel, eller ved hjælp af israelske hjælpeorganisationer som Brotherly Covenant, Latet eller Israel. Israel er et af verdens 100 mindste lande, og selvom dets indbyggere kun fylder 1/1000 af verdens befolkning, er det stadig det land i verden, som har flest universitetsuddannede per indbygger. Israel har 109 videnskabelige magasiner per 10.000 indbyggere. Dette slår alle andre lande i verden med banelængder. Israel er det land i verden, der årligt patenterer flest nye opfindelser, og er det land i verden, hvor der bliver oprettet flest nye virksomheder hvert år i forhold til antal indbyggere. Et land, der er så langt fremme i skoene i forhold til medicin, landbrug, IT, videnskab osv., er faktisk umuligt at boykotte. Israel er en pioner inden for så mange områder, der påvirker vores dagligdag, og er med til at højne levestandarden for alle i verden.